i dag omfatter jo altså både noget klaver og klarinetmusik, og så skal vi også høre kor, men det vender jeg lige tilbage til lidt senere. Først vil jeg gerne byde velkommen til Florian og Valdemar. Værsgo til jer. Gamle sange, som er 5, 6 og 8. Oh.
Koncerter mere i 24-serien her, den, ja, gæt selv, 24. april og 24. maj. Og næste sæson, der kører vi på igen også. Så tusind tak for i dag, og tak for en masse dejlig musik, og have det rigtig godt. Tak for det.